alle sammen. I dag har jeg en unboxing haul til jer. Og jeg har købt lidt fra Makeup-online.dk. Og jeg har også købt fra en anden hjemmeside, der hedder Nordicfeel. Og den er dansk, så nej. Men vi starter ud med Makeup-online. Jeg har åbnet den her, fordi det sparer lidt tid. Så hvad er det første? Der kommer noget her. Nå, jeg ser lige der faktura, den lægger vi herovre. Så lad os se. Hvad er den første lille? Hvad er den første? Yeah! Det er Sleek Makeup. Det er deres Matte Me Ultra Smooth Matte Lip Cream. Og den her, den er i Rioja Red. Prøv at se på den. Og den her hedder Party Pink. Så meget, hvad man siger, en dyb lyserød. Så ja. Men jeg vil bare gerne prøve Sleek Makeup, og nu har jeg dem her. Så ja, og så er der en til her. Nu må se, hvad der er her. Her. Hvad har vi her? Det er Sleeks Eye Divine Au Naturel palette. Og de er så selvfølgelig mineralbaserede øjenskygge, skal vi se. Den her. Det er sådan noget en rigtig flot indpakning. Prøv at se den. Der er sådan en slip her, sådan plastik. Hvor der står navne på øjenskyggerne. Det er fedt. Så kan man da se. Så kan man da hælde ud af, hvad der er. Udmærket spejl, vil jeg sige. Udmærket spejl. Det er altså nogle rigtig kunde på en rigtig pæn farve. En sådan der. Og så har vi den aller sidste her. Så ser vi. Endnu en Sleek Makeup palette, og det er den, der hedder Also Special palette. Skal vi se. Det er fint. Har I set dem? De er smukke. Skal vi se her. Jeg kan godt lide den her. Den hedder organza. Den er sådan lidt, kan man sige, shimmery. Den ser lidt shimmery. Den er smuk. Så Sleek Makeup i huset. Nå, så tager vi Nordicfeel, og den har jeg jo lukket op. Der ser vi også nok. Så har vi en luftpose her, og en faktura. Og så har vi her. Der er 3 produkter, kan jeg lige se igennem. Her går vi fast. Det er NYX. Det her, det er så NYX blush i farven Taupe. I har sikkert hørt den fra mange andre YouTubere, som bruger den her. Nu vil jeg altså gerne prøve den. Nu har jeg den. Den vil jeg så også bruge som en konturfarve. Og hvad har vi så mere? Der har jeg nogle NYX Roll On Shimmer. Og det er jo selvfølgelig både til øjne, ansigt og til kroppen. Og den her, den hedder Platinum. Den er pæn. Og den her, den hedder Salmon. Sådan, hvad kan man sige, den er lidt bronzeagtig på en eller anden måde. Så så kom der også mere NYX. Jeg havde 3 NYX-produkter i forvejen, nu har jeg 6. Så det var det. Det her, det var så min lille unboxing. Jeg håber, at du kunne lide videoen, så husk at abonnere, kommentere og like den her video, hvis du kunne lide den. Og så kan du følge mig på Facebook, Instagram, Twitter og på min blog. Så vi ses i min næste video. Ha' det godt så længe. Hej!